Så er vi lige et smut nede ved Krogåen. Sjøsvækker ved Knæret. Rigtig hyggelig lille å, der er ikke så lille endda. Krogåen er en bifod til Lagan, hvor den løber ud i nede ved Knæret, altså en 5-6 km herfra. Og den løber altså her lige ja, cirka 100 meter ned fra huset, som ligger heroppe i bakken, som I kan se. Det grønne hus omme bag træet. Hvis vi lige zoomer lidt ind. Lige der ligger det. Så nogle gange er der udsigt herned til. Det er lidt svært at afgøre, men ligger rigtig smukt. Højt oppe, som man kan se, ligger på andre huse. Det er jo en lille sommerhusby, men husen ligger pænt spredt. Så det er ikke noget, man rigtig lægger mærke til, når man er på grunden. Men rigtig vidunderlig plet. Det må man sige. Kan man så sidde her på bænken også og nyde udsigten.